Den bil der! Nå. Jeg er sikker. Spørgsmålet er, om han kommer ud snart. Skal jeg springe den nu, eller skal jeg vente på ham? Jeg vil prøve at se, om han kommer. Ja. Oh yeah! Ja, ja. Lad være med. Først vent til han hopper ind. Skal jeg også vente til han har kørt lidt, eller? Nej! Har du set bomben? Ej, så du. Oh my god. Bare hold helt stille. Ikke vis, at du ikke er, at du er. Han er helt allerede. Han er gået ind der. Er det passive mode, det der? Ja. Men bilen kan jo stadig godt gå i stykker af det. Skal jeg springe lortet lige foran hans øjne? Ja, bare gør det. Vi holder bare det. Det sker ikke det. Skal jeg springe nu? det skal bare være sådan, at du ved. Vi gør ingenting. Han har okay. Lugtet lunden. Hvor vildt han har. Så kører vi stille og roligt. Hvorvel? Hvorfor er din hurtigere? Nå, okay, det var dig. Det er umuligt at dræbe mig af den bil, der. Så! Jeg troede ikke, jeg kunne! Vent, jeg troede, det var at Kuruma, det var en af de biler, der kunne holde til, like, 10.000 eksplosioner. Hvad er det nu, man undervand er? Hvad er undervand? Hold H inden, hold H! Den er fandme hyggelig, den er. Hvad fanden, der er folk i vandet, der er ude og tage en skinny dip? Giv dem, Ole, giv dem! Hold lige her. Er det kortet bilen, nemlig? Lester! Ole, det er missiler efter min bil også, det der. Ole, det er lige ved siden af min nye bil! Helikopter flyer. Lester, han tog den ikke! For helvede, nu blev den garanteret impounded. Jeg sørger for, at de den er impounded. Nej, jeg skal nok skyde de svin, der gjorde det. Oh my god, så springer der en bil i luften og kommer sidelæns, og så kommer du bare ud af sådan røgen. Vi burde... Det er mærkeligt, vi ikke drukner, når vi ikke har nogen dør på. Loft, det så jeg slet ikke. Hvorfor havde jeg ikke nogen faldskærm? Har du været et fly? Nej, men der plejer at være en faldskærm oppe på taget. Jeg troede virkelig, at jeg havde taget den. Skal jeg lige have hjulet? Ja! Så flipper vi! Whee! Yeah, boy! Perfekt flip, man. Fuck, det ser syv ud på et spil. Det gør jeg også lige hurtigt. Gør det jeg lige her. Det er resten af den set på hende, så... Wow! Det gjorde det! Oi. Så kommer vi. Nej! Jeg ramte ikke siden nok, gjorde jeg det? Nej, du ramte helt skævt på den. Du kom basically ikke engang op og flyve. Nej, jeg blev Oj! What? Nej! Det var en gang, man. Whee! Oh my god, dude, jeg er lige bag dig. Whee! Oh my god, what the f***? Jeg flyver stadig! Boost! Jeg bag dig! Wow, jeg så dig lige hurtigt! Jeg hoppede over dig, tror jeg, ja. Oh my god, det var vildt, det der. Hold stille, hvor du land. Ja. You bitch. Oh my Det er den længste, jeg har gjort, tror jeg. Du ramte fandme lige midt på. Jeg tror, det er det der hemmeligheden. Fuld boost, inden lige midten og så. Ja. Den er godt. Den er slået, Janik. Nope. Jeg er 100% sikker på, at jeg når længere. Oh my god, kun lige. Det her, det er langt. Hej, Ole! Jeg ved det godt, Janik. Jeg er rigtig højt op, men det er fandme ikke langt. Wow! Wow! Dyrk lidt det her, Ole. Dun, du. What the fuck?
Ole, bare bliv ved med at skrive, at vi får penge hernede. Lad os se, om vi kan lokke nogen hernede. Åh, der kommer flere, Ole. Ej, hvor er det nemt at lokke. Så snart man skriver noget som helst med penge, dude, de sværmer. Ja, jeg ved det. Wow, 10 mil at airport. Man skal bare skrive, der er penge, så kommer de løbende. Where is drop? Airport drops. I am just got 45 mollion. Dude, don't give me 100 mil. Vi er mange hernede, og der er jo ikke nogen drops. Nej, nej. Drop is legit. Got $1. Prøv lige at se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og der kommer en mere. Så kom så, lad os have en boxing match. Så lad mig lige hoppe ud af den bil her. Jeg kommer op igen. Godt, er du klar? Ja, jeg er klar. Hey, kan man logge on på en? Ja, hvis du holder højreklik inden. Når vi er tæt på. Jeg skal lige tage min knuckle dust af. Ja, det må du ikke have på. Jeg sad og tænkte på, om jeg skulle snyde og tage den på, men... Hold da op, det er da ikke, hvis det ikke hænder det her. Jeg stod også og tænkte på, om jeg skulle snyde og bare på den der. Ej! Undskyld, Dan. Skal vi lige lave en Ring of Fire, eller hvad? Ja. Det bliver godt, det her. Jeg tror, vi skal arbejde hurtigt nu. Ja, det forsvinder. Vi bliver nødt til at tænde det. Sådan. Det er nok. 3, ja. 2, 1. Box! Ah. Ej, det var måske halsen noget, hva'? Ah, go! Whoop. Pa, pa. Hvordan dodger du? Space, hvis du timer det rigtigt. Åh. Oh. Ha, ha! Og så? Åh, oh, for sigt. Så kom! Psss! Oh my god, det var lidt håbigt. Åh, der er jeg også! Nej! Yes! Min bimmer, Jannik. Er det her, vi stopper? Det her, det er ikke den bedste bil til offroad. Jeg har bare set den bedste. Fuck, man, prøv at kigge bag os. Jeg sidder fast, dude. Åh, jeg blev trukket ud. Jeg ser, om jeg kan komme ned til den der SUV. Lort. Det var også. Holdt! Du er arresteret! Hvad laver du? Min karakter. Er han smuk? Ja, så han spørger dig selv, vil jeg lave noget, der ikke var smukt? Ja. Yeah. Den er svær, jo. Okay, Michael. What's up? I'm done. prøv lige at kigge mig i fjeset. Der er en fjelstrækker der. Prøv lige at kigge mig i fjeset. Øj, du ser smadret ud. Har du brugt tid på det der? Jeg har brugt rigtig lang tid på at lave det der. Du ligner lort, mand. Jeg fandt med en karakter. Du er smuk, mand. Ja, synes du ikke? Og den lyser, wow. Ja, det vidste jeg faktisk ikke, før jeg havde købt den. Tryk M, og så vehicle. M, og så vehicles, og... No. Nej, lad være med at trykke på det. Jeg synes også bare, man ser i chatten hele tiden, please give me money. Ja, det er sådan. Jo. Dude, jeg mente det ikke. Kan du tilgive mig? Sådan. Nej! Ej, nu fik jeg også cops efter mig. Du fløj langt. Helt vildt. Jeg er i gang med at vise en level 1'er og den her flyvende bil her. Burde jeg sætte ham af på et tag, og så gøre, så han ikke kan være i min bil og så bare skade? Hvem får ikke nogen parachute her? Vehicles... No one. There we go. Jeg har sat ham af. Ej, han livede!
ud med dig. Ses.